Kost, sundhed og træning, det er det, den her opgave den vil gå ud på. Og jeg vil bruge mig selv som et eksempel, hvor man kan se mine data, og så vil jeg sammenligne det med de data, som der bliver anbefalet. Det første forsøg, vi lavede, det var at måle vores blodtryk. Og det egentlige blodtryk, det er, at det er hjertet, der pumper, og det er, altså man måler hjertets pumpende arbejde og modstand mod blodtrykstrømmen. Og man kalder det her tryk i blodåren det arterielle blodtryk. Og så er der de her to ord, når det er systolisk og det er diastolisk. Det systoliske tal, det her, det er det største. Det er når hjertet trækker sig sammen, og det er når tallet det er højst. Så når hjertet det slapper af, det er det diastoliske tal. Og det bliver påvirket for eksempel af fysisk aktivitet, når man nu bevæger sig. Så jeg gik rundt i 1 minut, og der ændrede sig min tal meget hurtigt. Og det bliver også påvirket af den alder, man har, og hvilken kost og internering, ja. Og så hvis man tager mig som eksempel, så kan man se, at jeg er inden for den normale blodtryk, hvilket er meget godt. Det næste forsøg, der blev lavet, det var, at vi målte vores kondi. Og måden vi gjorde det på, det var, ja, som I kan se hernede, har jeg lavet deres skema, hvor vi målte vores puls, og så fandt vi mit fitnessindeks. Og I kan så se, at jeg desværre ligger hernede i enden, altså det er i middelenden, men det er lige sådan, jeg lige kommer ind i middelenden, hvilket ikke lige, altså godt, jeg havde kodet på, at jeg var lå mere inde på midten. Så jeg blev faktisk lidt overrasket over det, fordi jeg blandt andet i idræt er en ret god løber, hvilket også har noget med kondi at gøre. Altså sådan meget sådan hurtig, og jeg er også bare meget sådan udholdende løber, hvilket er meget godt. Så jeg havde forventet, at jeg ville få et meget bedre kondital. Men jeg var faktisk mene, at det faktisk er en af den bedste måde at måle ens sundhedstilstand på. Det var altså via ens kondi. Og det vil jeg komme tilbage ind på senere, hvor jeg vil begrunde det. Ja, og så det næste vi målte, det var vores BMI, eller Body Mass Index. Og det er den mest populære måleenhed, hvor man måler ens sundhedstilstand. Og det gør man faktisk ved at bare måle sin højde og vægt, så det er egentlig også bare meget nemt at gå til. Og så kan I se, at jeg er mellem 16 og 24, og jeg ligger inden for normalvægten, hvilket er meget godt, og jeg har en god sundhedstilstand. Ulempen på den her måle det på, det er, at muskler vejer jo mere end fedt, og nogle de er bygget anderledes, for eksempel at deres knogler kan veje mere. Og det er sådan, altså det tager den ikke højde for. Den giver bare et billede af, hvor sådan cirka ligger. Og så på det her skema, så kan I så se, så her alderne både for mænd og kvinder, for der er en forskel. Og så procentmæssigt, altså hvor der ligger flest. Og så kan I se, for min aldergruppe, så er det mest normalt at ligge i normalvægten. Og så kan I se, at for eksempel svær overvægtig, det er der ikke så mange, der gør. Men så når man kommer op i alderen, så er der faktisk flere, der bliver overvægtige. Og grunden til, at blandt andet det her fald, når man bliver over 80 år, det snakkede vi blandt andet om. Og det er, at ens muskler svinder sådan lidt ind. Altså når man bliver så gammel, så går man ikke så meget. Og så, ja, man bliver egentlig bare meget. Der er ofte mange, der bliver meget tynde, når de bliver ældre. Ja, og så det sidste forsøg, vi lavede, det var, hvor vi skulle puste, og så vi kunne måle vores lungeventilation. Og mit var på 3400, og det er egentlig meget godt for min alder. Jeg er 16, og der skal det være på 2700, så det er egentlig bare ret godt gået. Her så kan det, hvis jeg nu var en ryger, så kunne det være, at det ville se dårligere ud, men hvis man nu tog en ryger på min alder, så ville man ikke kunne se den store forskel, fordi det har ikke røget i lang tid nok, at man kan se en forskel på lungeventilationen. Ja, og så nu kommer det spændende, sjove eksperiment, synes jeg. Det var der, hvor vi skulle måle, altså skrive ind vores data for, hvor meget vi spiser, både på en weekenddag
og en hverdag. Og her kan I så se mit weekenddag. Her det er så det er mit indtag, og der kan I se, der får jeg faktisk ret meget fedt. Ja, og så her så siger den, hvad den anbefaler. Jeg havde sat et mål. Det var faktisk noget, den automatisk gjorde, at den satte et mål for, at jeg sådan skulle tabe mig. Men det skal man ikke rigtig tage stilling til det her herover. Det er mere det her, man skal gå op i. Så kan man nemlig sammenligne det med hverdagen. Og så kan man se, at der er en forskel. Det er faktisk en ret stor forskel, der er. Ja, den største forskel, den ligger faktisk i kulhydraterne. Der er faktisk 10% forskel på for en weekenddag og en hverdag, hvor meget fedt jeg spiser. Og man kan også se fedtet, at når det er weekend, så spiser jeg enormt meget fedt. Ja, det kan vel bare skyldes, at det bare er sådan noget, og når det er weekend, så sidder man lige og hygger sig lidt, og så det er ikke lige det bedste, der kommer ned. Jeg havde faktisk forventet, at jeg ville have mere fedt i hverdagen, fordi at jeg går enormt meget ned i kantinen og spiser. Men åbenbart, det jeg spiser ned fra kantinen, det har jo ikke indeholdt så meget fedt, som jeg kigger truet. Noget andet, jeg blev meget overrasket over, det er, at for eksempel en Pamela, eller hun skulle have sådan cirka 1800-2000 kalorier om dagen. Og jeg har faktisk sådan noget om 1400, hvilket ikke er så meget. Og jeg tror, det skyldes, at når man skal til at skrive det her ind, så går det op for en, hvor meget man egentlig går og spiser, og så var der nogle ting, man ikke valgte at sådan spise lige sådan en vindrue, eller sådan spiser lidt chokolade, og så tænker så skal jeg til at skrive det ind, så vil man hellere lade være med at spise det. For lige at vende tilbage til de her forsøg, og så sige, hvorfor jeg lige synes, at det var konditesten, der var bedst. Det er, at blandt andet den her lungeventilation, der havde vi var jo en del mennesker, der gjorde det på samme tid, og vi fik faktisk mange af os nogenlunde de samme tal. Og der var både ryger og ikke ryger, og vi har alligevel også sådan lidt vægtforskel i klassen. Men man kunne ikke helt se det store sådan forskellige udsving. Hvor der ved kondital, der var der faktisk ret stor forskel, og det kommer jeg måske sådan nogle præcise målinger. Så det er derfor, jeg mener, at konditesten, det var den bedste. Ja, så er jeg tilbage med mit mad, som jeg spiser i løbet af 2 dage. Og så her så kan I se, hvad man sådan anbefaler, man mener, at skal gøre. Og så lavede jeg bare lige her i det her skema, så lavede jeg bare lige gennemsnit for de 2 dage, sådan, hvor meget jeg sådan spist. Og der kan man godt se, at kulhydrat, det er faktisk ret lavt hos mig, 38%, hvor det skal være 50-60. Og fedtet, det overskrevet er med 41%. Og proteinerne, det er faktisk sådan, der er lige på grænsen for at overskride. Det er faktisk meget godt. Kulhydrat, det går ikke så godt. Ja. Og så der står det her 6 frugt og grønt om dagen. Det opdagede jeg også, at jeg faktisk ikke spiser så meget grønt, som jeg egentlig ikke troede. Det er måske lige 2 ting, jeg lige får ned. En avocado eller sådan et æble, og så er det. Ja. Og så er der også det, at jeg arbejder på en restaurant. Og der kan jeg få lov til at spise. Jeg arbejder sådan 3 gange i ugen, så det er lidt svært at sige nej til de der usunde ting. Så hvilket godt kan skyldes det høje fedtindhold. Ja, så var der et forskel, om der var spørgsmål, om der var forskel på de her kostanalyser på de her 2 dage. Og ja, det kunne man jo godt se. Og hvis man havde taget en dag, hvor jeg var i byen, så ville det jo mit fedt, det ville være virkelig højt, fordi der er faktisk virkelig meget fedt i alkohol. Og når man går i byen, så er det altså ikke bare en enkelt øl. Det bliver lidt mere. Ja, og der er mange, der går og tror, at fedt, det skal man overhovedet ikke have. Men det er faktisk vigtigt for kroppen, fordi fedt, det holder varme på os. Og det der er med til at holde sygdommen væk. Man skal selvfølgelig ikke have for meget af det, men det er vigtigt at have. Og hvis man går helt tilbage i urtiden, så brugte man jo fedtet som sådan et lager. Sådan, hvis nu det var ikke altid, man kunne få mad, så var det et lager, hvor man fik energien fra. Det er der jo ikke nogen af os her i Europa, der i hvert fald skal bruge, fordi vi alle sammen vi kan få mad døgnet rundt.
Og der findes 3 typer fedt, og det er monomættet, dimættet og flevermættet. Og det er de monomættede, der er de bedste. Og det er de mættede, der er de værste, fordi de kan blive til sådan et stof, der hedder LDL-kolesterol. Og de har det tilbøjeligt med, at de kan sætte sig fast i blodkarrene og danne sig til blodprop. Og ja, lige her til sidst vil jeg fortælle, at der findes 2 hovedgrupper for kulhydrater, og det er simple og komplekse kulhydrater. De simple, det er dem, som det er glukose, som hurtigt optages i kroppen, og som optages direkte, og det er uden spaltning. Og det er sådan noget, som for eksempel eliteudøvere gør, for eksempel hurtigt tager noget sukkervand for hurtigt at få energi. Så er det de komplekse, og det er sådan noget som stivelse og kostfibre. Og de skal så dannes videre til maltsukker, som så bliver til glukose, så det tager længere tid. Og det er mad som kartofler, havregryn og knækbrød. Og nogle af dem, de er endda så noget, der kaldes ufordøjeligt, så de går helt videre til tyktarm, og det er først der, de bliver nedbrudt af bakterier. Det var det.